Vi har et vigtigt møde, vi skal snakke om. Ja, det har vi. Hvad er det? Det er den her telefon. Hey, det er min! Yay, nu kan jeg spille! Hey, du giver mig den telefon straks tilbage. Yay, så kan jeg bare tage min iPad. Hey, du giver mig straks de her ting. Ellers får du ingen skærmtid. Hej! Det kan simpelthen ikke være rigtigt, at du ikke kan lytte efter. Nu skriver jeg lige din underskrift. Nu. Okay. Så er der lidt dansk i 1100 år. Nej, ikke dansk i 100 år. Nu skal I lave dansk, og jeg vil ikke høre noget brok. Slet ikke for dansk i 1000 år. Ej, der står ha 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 ha. Okay, så det er meget lige. Jeg skal bare se fra den der, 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 og så, og den der, og den der, og den der, og den så. Er du allerede færdig? Ja. Lad mig se. Okay, du klarede det meget godt. Okay, hvad fik jeg? F. Tak fordi I så med. Vi ved godt, den var lidt underlig, men ja, vi håber I godt kunne lide den. Ja. Hej hej. Håber I grinte.